er ikke nogen nem måde at sige det her på. Så nu siger jeg det bare. Måske du drikker for meget. Det siger jeg ikke for at dømme dig. Men når de sætter grænser for alkohol, så er det ikke for sjovt. Der er også flere og flere mænd, der holder sig under de der 14 genstande om ugen. Det betyder ikke, at du helt skal holde op. Du skal måske bare holde lidt igen. Og holde det længere. Gør som flere og flere mænd. Hold dig under 14 genstande om ugen.